Hej alle sammen, jeg vil lave et lille haul, fordi jeg var i København i går, og jeg orkede virkelig ikke lave det, da jeg kom hjem, og jeg skulle også op til min veninde og alt muligt. Så derfor besluttede jeg mig for, at jeg bare lavede det i dag. Så fik jeg købt noget tøj og sådan lidt andre ting, så ja, jeg tror faktisk bare, jeg vil begynde. Jeg starter med de ting, ikke tøjet, men alle de andre ting. Jeg starter med sådan her fra The Body Shop. The Body Shop. Det er sådan en, jeg tror faktisk bare det er creme, jeg ved det ikke. Der er 250 ml i, og man kunne tage 3 og så betale for 2. Det har vi så gjort, mig og min mor. Ja. Og den ser sådan ud, og så betalte jeg det, og bla bla bla. Nå, og så har vi købt en anden, sådan bare almindelig creme. Der er 200 ml i, den er 250. Oh yeah. Den dufter virkelig godt. I love it. Ja. Den ser sådan ud. Den er sådan lidt rose. Det ligner nok, det er lidt hvidt-agtigt. Men det er det altså. Okay, selvfølgelig. Og så er den sidste dumme ting. Det er den her The Body Shop. Selvfølgelig til at skrubbe. Jeg skrubber så min næse med det, fordi jeg har for meget hurtigt fedtet næse. Og ja. Det er sådan noget. Og den dufter af jordbær. Det er sådan en jordbærsmag-agtigt. Og der er 200 ml i, skal jeg sige. Men der er sådan noget kerneagtigt. Den dufter af jordbærte eller sådan noget. Sådan noget meget flydende, som man kan se. Og så var jeg så selvfølgelig så dum at spilde det i toget. Nå, ja. Jeg købte så det som til min mamma og min mor, og ja. Og så et par solbriller fra 10'eren til 10, 20 eller 30 kroner, det ved jeg ikke. Ja, min mor købte dem til mig. Ja, de ser sådan ud, og de er med sort, og de har sådan fin detalje her. Bare sådan en lille bitte en, med sådan en sølvtinges-agtig, jeg ved ikke, om den fokuserer sådan der. Ja, den ser bare sådan ud, og de kostede selvfølgelig 10, 20, 30 kroner. Undskyld, jeg har sagt det noget, hvor det var. I Guinea Tricot, der købte jeg en Guinea Tricot pensel-agtig, jeg ved ikke, hvad det hedder. Første, hvor der står Guinea Tricot, den er sådan. Han er lyse pink, men det ligner sådan svag lyserød her på, tror jeg. Det ved jeg ikke. Svag pink, synes jeg. Og den har sådan en lille børste. Jeg tænker mig at bruge den til foundation, eller undskyld tage så hurtigt. Jeg ved ikke hvorfor. Nå. Så videre til toget. Jeg kan lige starte med at vise det, jeg har købt. Nej, undskyld. Jeg har på, hvis der er her, jeg har sådan en trøje på, sådan en top, hvor den går længere ned her. Den er fra, ja, man kan se min top, det er virkelig. Whatever. Og så er den på hvid, og så er der sådan her mønster på, tænker jeg ikke det. Den er fra H&M. Deres blå divided-linjen, tror jeg det hedder, ja. Og til 50 kroner. Nå, undskyld, hvad så ud. Nå. Så videre til næste bluse. Undskyld, jeg så skørt i dag. Nå, jeg er bare rundt her. Jeg har sådan den her faktisk fra deres røde divided-linje i H&M. Der står 94 eller andet underligt. Noget. I love it. Nå. Og ja, det ser sådan ud. Der er sådan lidt grålig skær i. Jeg synes, ja. Det besøger vi ser. Det er nok lidt svært at se nu. Kostede 100 kroner for deres røde, det var i linjen. Det var ret billigt, synes jeg. Nå, så til mine bukser. Jeg fik dem faktisk, fordi jeg købte alt muligt andet. Et par shorts, faktisk ret fede shorts, af min mor til 200 kroner i Guinea Tricot. Ja. Og det jeg godt kan lide ved den, det er, her det er sådan en normal lomme, og så er de sådan mørke og lys. Og her, der er sådan en lap på. Ja. Og det er det jeg virkelig godt kan lide. Og de koster 200 kroner i Guinea Tricot, og ja, jeg tænkte mig bare lige lave sådan en outfit og sætte den med her, så multi-charmende et sommeroutfit. Og jeg fik den af min mor, fordi jeg købte alt det her grimt ting, så fik jeg den. Fik jeg den? Nej, købte jeg den? Så skal jeg kigge i. Nå jo, jeg købte også en til bluse. Undskyld, hvis I vil have. Jeg købte en til bluse. Den er fra, hvor er den fra?
Ej, hvor fanden købte jeg den henne? Altså, hvis jeg kan huske det. New Yorker, det var der. Det var sådan her, hvor der stod, jeg ved ikke, altså der stod, jeg kan, Soloi, eller sådan noget, der stod SO, ej seriøst. Der stod SOUL, jeg ved ikke, hvad det skal stå for, men, og så er det med sådan faktisk ret flot mønster. Jeg synes at den var mega fed, og så sådan sort og hvid. Den kostede 59 kroner præcis i New York. I love this. Og den er bare helt med hvid og svag på. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare nogle med de her ærmer. Jeg synes det er almindelige ærmer, men på den måde den skærer sådan her. Den går sådan. Altså, I ved nok, ja. Jeg kan bare virkelig godt lide den. Den kunne man selvfølgelig også have på til et sommerlook, og ja. Det var faktisk det. Ja, så købte jeg ting. Nå jo, så købte jeg også en solvej, hvor der står Katrine på, fordi det er selvfølgelig en navn. Og min sofa fik en også, og der står Kasper på. Nå, whatever. Jeg fik den faktisk, jeg købte den. Nå, ja. Og husk at følge mig på Instagram. Hvad hedder jeg nu? Katrine? Nej, Trunte Petersen, tror jeg. Kommer til at stå nede i beskrivelsesboksen, tror jeg. Ja. Husk at abonnere på min kanal. Og så like og kommentar, hvis andre videoer. Hej.